Jeg ved godt, at andre læger anbefaler almindelige hormoner. Jeg går mere op i bioidentiske hormoner. Og hvad så det? Hvad er bioidentiske hormoner? Bioidentisk betyder, at de er identiske med vores egne, men de er sådan set syntetisk fremstillet. Det er ikke fordi, de er udvundet fra en eller anden plante, og så taget direkte fra en plante og givet til os. Nej, de er måske udvundet fra en plante, og så har man i laboratoriet lige lavet nogle kemiske ændringer, så de bliver identiske med vores. Men de er sådan set på den måde, altså syntetisk fremstillet. Og der er der så to hormoner, altså østrogen og progesteron, man så kan tage. I Danmark giver man østrogen, og inden for østrogengruppen er der faktisk tre slags, som vi har i vores krop. Og den mest kendte og den stærkeste, hvor vi har 80-90%, det er den østrogentype, der hedder østradiol. Og de andre to østrogener, de hedder østrone og østriol. Det kan I læse om mere i min bog eller i andre bøger. Men i Danmark giver man så østradiol, som altså er den, vi har mest af. Der er det, at nærmest næsten alle de østrogentilskudpræparater, man har her i Danmark, det er det, der hedder naturlig human østradiol. Det kan man se på sedlen eller læse på nettet om dem. Og de er faktisk bioidentisk. Så på dansk hedder det bare naturlig human østradiol. Men det er det samme som at sige bioidentisk østradiol. Så heldigvis har vi her i Danmark haft en tradition for at give bioidentisk østrogen i mange år. Man kan også godt få den ikke bioidentiske type, som er langt, langt stærkere, som man har brugt i mange år i USA, og som man nu siger, at det er den, der kan give øget brystkræftrisiko osv. Men heldigvis i Danmark har man haft tradition for at give naturlig human østradiol i mange, mange år, og det er den, man for det meste giver her i Danmark som gynækolog. Men så giver man til gengæld gestagen, som er en syntetisk progesteron, samtidig med, at man giver østradiol. Og det er den, der godt kan være en lille smule problemer med, begynder man at kunne se, hvor gestagen er en syntetisk progesteron, hvor jeg så siger, nej, hellere give en naturlig progesteron. Men problemet med at give naturlig progesteron, det er, at den bliver nedbrudt i leveren. Det er meget svært at lave den til en pilleform. Derfor har man så lavet en syntetisk progesteron i pilleform, som ikke bliver nedbrudt i leveren. Derfor må man give progesteron som creme, som kvinder så kan smøre på, hvor det bliver optaget gennem huden hver dag. Der er dog muligheder for at få altså naturlig progesteron i pilleform. Jeg har bare ikke kunne skaffe den, og jeg ved nogle steder, man kan få den i Amerika, men det er alligevel cremen, de fleste kvinder bruger.